Tak nu vel. God aften, mine damer og herrer. Piger og drenge, tak skal I have. God eftermiddag. Jeg har ikke sagt noget. Jeg er rigtig glad for at få den store varme. Yo! Nå, nu skal jeg ikke tage hele aftenen. Der er jo 2 endnu. Nå nej, der er kun 1 endnu. Så kan jeg sådan, så lige man kan få øje på. Altså, herfra, ikke den her vej. Der har jo kraftigt med kendelse. Prøv at høre, det her med at blive ældre, det indebærer også, at der er tanker, drømme, som man har haft igennem livet, som man er nødt til at indse, når du bliver for gammel, så kan du ikke komme igennem alle de her drømme. Du er nødt til at gå i graven, og så tage drømmene med dig. Sådan har jeg også haft det. Altså, jeg skal også blive for gammel. Prøv at høre, jeg har altid haft en eller anden kæmpe, jeg ved ikke om det er en drøm, men en lyst til at stille mig op på orange scene på Roskilde Festival, og så ligesom skue ud over det der kæmpe store menneskehav, og så bare ligesom komme stormende frem og så sige, hvad så Roskilde? Og så mærke flere 100.000 mennesker bare sådan, ja hvad så? Duften af hyg og hash og solskin og vadbamser og... Nå ja, fisse for helvede. Men prøv at høre her. Det kommer jeg aldrig nogensinde til. Jeg skulle være for gammel, det. Jeg er ikke engang rockmusiker, så skulle der være en chance. Det er jeg ikke. Jeg er bare en fucking skuespiller. Hvad kan jeg? Ikke en skid. Det eneste, jeg måske kommer i nærheden af, det er, at jeg kunne få lov til at stå på Det Kongelige Teaters store scene for Kongens Nytorv. Og så kunne jeg gå ind, og så kunne jeg sige til publikum, hvad så, pikhoveder? Men det eneste, der vil ske, det er, at jeg vil konstatere den der irriterende hyletone, der kommer jamrende imod mig fra alle de der høreapparater, der går i total selvsving. Og en eller anden sødelig, irriterende, halvråden lugt af rådden kød. Fordi alle dem, der sidder i salen, har kræftet med plus 60 generationer, ikke? Det hænger ikke sammen for helvede. Det er det, jeg vil få ud af det, ikke? Men lige pludselig, hvad sker der? Gita Nørby kommer ud fra højre side. Fuldstændig splitter hans hjørne, mand. Ikke en travl på kroppen. Ikke et hår på fissen. Nå, sådan er det jo. At blive gammel, ikke? Med patværket dinglende rundt, 2 slappe kondomer med en 5'er i, der dasker op over skulderen. Og så kommer hun mig møde på sit gangstativ. Søren, jeg er her. Jeg vil gerne have din pikhoved. Prøv at høre her. Stop for helvede. Det går simpelthen ikke. Prøv at høre, Kælling er fucking 80 år gammel. Ikke? Jeg er trods alt ikke fyldt 50. Der er kraftedeme en grænse for rynkesex, ikke? Det er ikke pervers, for helvede. Nå, men prøv at høre... der er en lille smule varmt heroppe. Der er også nogle... Nu skal jeg nok være sød ved jer. Og fortælle en lidt sandfærdig historie. Det er, at en af konsekvenserne af at blive den alder, som jeg er jo blandt andet også, at der er ting, man ligesom... Ja, ikke kan det længere. Man kan kraftigt pludselig ikke se. Mister sit hår. Altså, jeg er på ryg. Nej, det har jeg så ikke. Men lige pludselig så mister man også sine tænder. Omkring 50, ikke? Så sidder man der midt i sin morgenjuice. Så ligger gebisen nede på bordet. Det er fandme ikke særlig sjovt. Så er man nødt til at gå til tandlæge. Og hvis der er noget, jeg fucking hader, så er det at gå til tandlæge. Jeg kan simpelthen ikke holde ud. Jeg får angsten sved og kommer til at lukke mere, end jeg gør i forvejen, fordi jeg er gammel. Ikke? Jeg får tyndskid i flere dage. Jeg har virkelig prøvet på at vende den der tandlægeskræk til en virkelig positiv oplevelse. Jeg er gået derhen. Jeg tror, det har været meget dybt, så har jeg lagt mig ned i tandlægestolen, så har jeg tænkt, kan jeg vide, hvor mange seksuelle stillinger man kan have i en tandlægestol? 104. Eller rettere sagt, 105, tror jeg, altså hvis man er til fisting, ikke?
rørbørn der, ikke? Men sådan er det. Og så det der med tandlægeskræk, jeg vil virkelig gerne kunne opfinde mirakelkuren for, hvordan fanden man kommer over det, fordi så vil jeg tjene rigtig mange penge. Men jeg har i hvert fald tænkt én tanke. Hvad nu, at hvis tandlægerne, udover de selvfølgelig laver tænder, også yder seksuelle ydelser? Nå, hvorfor ikke? Forestil jer at stoppe om morgenen helt kaldkæk. Wow, jeg skal til tandlæge, sådan der. Og så bare ræse hen til tandlægen, direkte ind på klinikken og sige goddag til den søde assistent der, og så ind i stolen, og så få hæsmækken på. Det kan jeg så sige til dem, der er lidt for unge. Det får man automatisk, når man bliver ældre, fordi man spilder det hele, så man har bare generelt en hæsmæk på. Anyway, sætter sig i stolen, ikke? Og så får man et ordentligt skud lattergas. Klak! Før du i søvn. Vågner op, 10 sekunder senere. Holy shit. Tandlægen er i gang med et major blowjob. Et ordentligt blowjob, ikke? Du når kun lige at kigge ned, og så kommer al din morgenjuice. Sprøjten op i ansigtet på tandlægen. Han er helt fuldstændig blank i ansigtet. Så er der så bare lige det, at når man kigger ned en ekstra gang, så er man nødt til at tænke, fuck. Jeg var ikke klar over, at Ole Henriksen også var tandlæge. Hvilket selvfølgelig fører mig frem til, vi skulle tage og prøve Ole Henriksens nye mælkehvide ansigtscreme. Prøv den, før den tør ind. Tak skal I have. Skål.